Velkommen tilbage. Klokken er 2:30. Jeg fik ikke sådan en rigtig pause. Jeg fik spist noget mad og lavet min engelske vlog-video. Jeg fik ikke rigtig ligget og slappet af, men det er fordi hele tiden jeg skal ordne nogle ting, jo, når jeg skal spise og sådan noget. Men jeg vil egentlig så godt lige have ordnet det sidste. Det var ikke sådan så meget jeg skulle nu. Fordi jeg har lavet nok for i dag. Jeg har bare tænkt på at lægge de her dubletter, for at lagt dem i orden, som de ligger her, så jeg ikke skal til at bruge en masse tid på det, når jeg skal gå alle de der dubletter. De skal blandes op med mine dubletter her. Det her er så dobbelt dubletter. Det er dem jeg har to af eller flere. De skal faktisk lige have til side her. Det er noget andet noget, det skal vi stille herhen. Det er også dubletter, men det er dem jeg har. Nu har jeg jo 4-5 stykker af. Det her, det er dubletter. Så det er sådan set dem vi skal have fat i. Men gider bare ikke mere nu i dag. Det er dem vi skal have gang i. Skal fat i, jeg ved så ikke hvor 70'eren ligger. Dem skal fat i 70'eren her. Hvor de ligger henne, ved du, lad os bare lade det være her. Fordi vi skal ikke gøre det endnu. Men de her er lagt i orden. Det er kun 1976, der ligger her. Og 86. Og de der ikke lagt i orden, de skal lægges i orden. Og det er nemmere bare at putte en hel årgang i hver kasse. Så det ved jeg ikke hvor mange man skal bruge, der er sikkert 2, der var jo 5 årgange, man skal sikkert bruge 5 kasser, så det er der også lige præcis. Der er så mere end 5. Yes, og det er den her der er tom, den kan du så stå hernede nu så. Måske, jo den kan lige være der. Får nok brug for den, men det er meget rart at lige have en tom kasse. Det her affald, det er det som de var pakket ind i. Lad os smide det ud. Men jeg fik spist nogle mølleboller med leverpostej og lavet min engelske video. Så jeg så set der er færdig for dagen. Skal jeg så bare lige ordne det her. Nej, fordi når de ligger i i en årgang, og de ligger nummerorden, jamen så er det meget nemt lige at finde. Så skal jeg bare lige finde 86 og 76 og sådan noget. Men jeg har lidt ondt i ryggen nu. Så det gider vi ikke nu. Jeg har en tom plastikkasse der, jeg skal bruge. Jeg vil uploade min engelske vlog video, den er så set færdig. Så jeg skal så set bare have lagt dem her nummerorden. Det er så 1979. Andersen 1979. 1979, der var jeg ikke særlig gammel. Jeg var 10 år gammel, 76, 77, 78, 79. Der var jeg altså, der var jeg 13 år gammel. Der boede jeg hos min far nede på Sydsjælland. Men kort efter her, der kom jeg, flyttede op til min mor i Storkøbenhavn. Op til min mor og min søster og lillebror. Jeg boede hos min far en del år jo. Hvor det ikke gik så godt, fra jeg var 10 år til 13 år, 9 år til 13 år eller sådan noget. Boede hos min far et par år, det gik ikke særlig godt, fordi han var ikke særlig, rar. Ikke sådan, han slog og sådan noget, men han var ikke særlig rar far, på det måde han ikke. Han giver ikke sine børn særlig meget opmærksomhed. Så man kan ikke bare fuldkommen ignorere, at man har ladt barn hverken sige godmorgen, eller snakke med ens barn, eller købe slik eller mad og sådan noget, og snakke med det. Jeg var så lidt koldskid,
Så med sådan nogle mænd, de har så fået børn, selvom mange mænd måske ikke skulle have børn. Det kommer an på, at de møder nogle kvinder, der har lyst til at få børn med dem, jo. Så men det er ikke noget med det at gøre her. Men der boede jeg dernede i Sydsjælland. Boede jeg dernede i, i 79-13 år. Det var lige før, jeg tror, jeg kom hjem. Altså for mig har mit hjem jo altid været hos min mor og søster. Det var som mit hjem jo. Min søster. Min store søster og min lillebror. Og sammen med min mor. Det var jo mit hjem jo. Men det var det så ikke mere jo. Jeg boede hos min far der. Det var jeg meget ked af. Nej, det var efter min... Jeg blev opvokset i Høje Gladsaxe, og så efter mine forældre blev skilt, flyttede min far til et kollektiv i Roskilde. Det er det, jeg snakker om. Min far havde en ven der, som hed Claus, som samlede på tegneserier, Anders Sand og Skipper Skræk, og havde sat hele kælderen fyldt med alle mulige akvarier, saltvandsakvarier, og de havde sådan noget akvariehoppe, de samlede på akvariefisk. Det der, jeg havde en modeljernbane, sådan en mærkelig modeljernbane. Jeg byggede, prøvede at bygge noget i kælderen, jo, men jeg var et barn jo, måske 10-11 år dengang jo. Så jeg havde ikke nogen penge til at købe noget som helst i det der jo. Så blev jeg aldrig færdig med det der. Men han havde en masse Anders Sandblad og Skib og Skræk, som jeg bare kunne låne. Det var jeg sikkert ødelagt. Det er jeg sikkert nogen, der passer rigtigt, så jeg bare kommet dernede som 10-11 år og tager sådan en kassette ud, og så der de bare ligget over hele gulvet på det der værelse, han havde. Altså, jeg bare ligger og læser mig, så jeg bare gjort sådan der ude på gulvet der. Jeg har jo ikke tænkt overhovedet over, at det var noget, manden der var glad for, og ikke vil have, at de skal blive bukket og sådan noget. Så jeg har nok ødelagt flere hundrede af hans Anders Sandblad, som er blevet bukket og skadet. Det har han da nok ikke, husker ikke, at han er klaget over det. Så men det skal man da i hvert fald lige forklare børnene, hvis man har nogle fine Anders Sandblad. Ej, det skal man ikke, hvis man har sådan nogle ekstra super fine Anders Sand, sådan nogle fejlfrie nogen, som 50, så skal man altså ikke give dem til børn. Så må de få sådan nogle andre slidt nogen at læse i. Ej, så skal man ikke give, hvis det er sådan nogle super gamle, super perfekte samlere, så skal man ikke bare give sådan en stak der til et eller andet 7-8-årig. Så bare ligger og læser dem, og så bare smider dem ind på gulvet og vader rundt i dem flere dage. Lad os putte dem i nummeren her. 37, 38, 39, 40, 41 og 42. Det er mig selv, der blandede, kom til at blande, så 43, 44, 45. Og 46, 47, 48, 49 og 50, 51, 52, så lægger de nummeren her på 37, så er der 16 her, 16, 18, 19, 20, 21, 24, 25, 26, 27, 30, 32, 33, 34, som om der er noget i her. Ved du hvad, der er der også. Nå, det er det, der er manglet her. Skal vide, om jeg har taget det her fra her. Der er sådan noget originalt indlæg her. Det har jeg vist gjort. Har jeg taget nummer 34 fra? Nej, det har jeg vist ikke, fordi der mangler en. Der er noget, der det er de der originalt indlæg, der den er taget fra her. Den er ikke komplet, jo. Så det er noget, jeg beslutter næsten komplet. Det er sådan en, der er kartonark eller en elæg. Så vi tager dem ikke fra, når de er sådan næsten skal være det hele der. Altså nogle gange er de der indlæg med pap, som der er taget lidt ud, det tæller ikke med, så lad os bare lade være med at gøre det. Der er nogen grund til, at den ligger her.
Jeg har jo kigget på det. Det er jo så 33, 34 og 35. 36 og så 37, 52 her. Så nummer 8, 9, 10, 13, 14. Så 1-7 mangler, men det manglede jeg ved selv. Så nu lægger de her numre. Så det nemmer, der er så mange af dem. Det nemmer, de bare ligger i en kasse for sig her. Så lavede jeg en sædel et andet sted her. Sådan der. Så ligger de klar. Det er altså noget, jeg skal gøre i morgen eller sådan noget lignende. Ikke gider ikke med i dag. Må de gøre det en dag, måske i overmorgen eller weekenden. Lad os lige få kigget på resten her. Det tror jeg er 2 årgange her. Så lad os bare starte med at få dem op her. Jeg kan ikke løfte så mange gange op. Det kommer til at splitte. De ligger blandet nu. Så er der 2 kasser her. Så må vi lige finde ud af, hvad årgang der er. Årgang 26, det er 74. Lad os starte med at dele dem op i årstal 74. De lugter også lidt. 74. Altså, de er altså næsten 50 år gamle, de her. Så de er simpelthen for gamle til at stå, og jeg bare står på strået og deler dem ud til tilfældige mennesker, fordi som måske bare de tager dem og smider dem på jorden. Eller i skraldespanden. Der er jo nogen, der er glade for at få de her. De er altså i mig, de er 50 år gamle snart. Så det skal jeg lige finde ud af, at godt give nogle af dem væk, det kan vi godt. Men jeg er jo tæt på selv, og jeg har en fuld årgang i dubletter. Så jeg skal jo prøve at samle nogle fulde årgange i dubletter, dem kan jeg jo så nærmest sælge jo. Altså, så er det jo penge værd, hvis man har en fuld årgang lige pludselig. Så det er jo ikke derfor, jeg har gjort det her. Men man kan jo godt tage annonce i blåvis, og så bare uden telefonnummer. Altså, man, det skal sendes, ikke noget skal afhentes og sådan noget. Man kan bare skrive, at det skal sendes, men jeg gider ikke have fremmede komme og skal hente ting og sådan noget. Men det bliver en masse, så skal jeg sidde og pakke og hente på postkontor og sådan nogle ting. Jeg har ikke overskud til det nu. Det er også det der coronavirus nu. Det er så 74. De ligger så faktisk i nummervognen her. Tilfældigvis, fordi jeg har tilfældigvis. Det er så nummer 11. 11, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22. 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 36, 37, 38, 39, 40, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 47, 48 og 50, 51, 52. Og så mangler der 1-10. Det kan være, at de ligger et andet sted. Lad os bare lægge ned i en kasse med det samme her.
så det lige kommer væk her. Lidt knækket kanten, det er fordi man gør det i en hånd, så kan man ikke gøre. Det er så 75. Jeg knækker dem bare lige, men de kommer så i nummerorden her. Og der har vi nogen fra 74 her, nummer 9, 10. 10, 9, 8.